alle sammen mange gange velkommen til den her video. I den her video vil jeg vise jer min hunds hvalpe, som hun fik her i sommer. Det skal lige sige, at hun alt fik 8 hvalpe, men desværre overlevede kun de 7 af dem. Kuld er en blanding af en australsk kyrtehund og kattelok, som i England er en race i sig selv, der hedder healer. Så basically en healer blandet med en golden retriever. Men her får I lige et billede af faren til hvalpene. Det kan godt være, at hvalpene piver en del i videoen, men det er altså ikke fordi, der sker op noget. Og moren kan få se nu, så lad os bare begynde. De har fået øjnene nu her, det fik de i lørdags. The flavors are melting on my tongue. Det var så alt for den her video. Mange tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, må jeg meget gerne smide et like og subscribe til min nyhedskanal. Og så ses vi i min næste video. Hej!